slås. Ja, jeg forstår. Ufatteligt, nu lader han vores folk og vores proviant. Hvad er det for en måde at føre krig på? Ja, jeg er i landetagen, ikke i floden. Ej, og så taler han ubehøvlet til folk af den bedre slags. Han ved ikke, hvordan vi gør tingene her i Fladstrand. Han er ganske forfærdelig. Tordenskjold må væk. Væk myssen. Ja, det inspicerer han på gang. Inspicerer. Tordenskjold må helt sikkert væk. Et par dråber i et lidt glas vin, eller en kniv i ryggen. Ja, jeg forstår. Øjeblikkeligt. Ja, jeg forstår. Med det samme. Ja, jeg forstår. Så nu er planen klar. Peter ved besked. Hvor lygteformular Ved han, hvad de er ved. vi strammer krigens bånd. Hvad tænker de nu på? Derpå giver vi nu hånd. Det skal de ikke nå. Hvor hævn bliver ekstra sød. Så kom, fortæl. Når Tordenskjold er død, De vil slå ham ihjel. så offrer vi vores helt. For egen vindings skyld. For egen vindings skyld. Når det er blevet nat, Tag Tordenskjold på krog. og så tak og stå fat. Så snedig som en sno. Når Tordenskjold han sluger, Sin aller sidste drøm. får han en kniv i ryggen. Ja, så er vi fri for ham. Onde tunger pønser på høj forræderi, må du stå behaget, lytte helt diskret. Når onde tunger pønser på høj forræderi, må du stå behaget, lytte helt diskret. Der er nogen, der slår ihjel. Nå, nej, ved du hvad, jeg tror, det er værre end det. Der er jo altid nogen, som gerne vil slå mig ihjel. Nej, du. Jeg lader til, at hans nåde og det Arnfeldt har tænkt sig pludselig at frigive de forsyninger, som jeg hele tiden har bedt ham om, og det er et dårligt tegn. Jeg har en grim fornemmelse. Jeg har mange fjender. Måske de vil få overtaget. Men hvorfor dig? Du slås. Du sejler hele tiden. Nej, ikke hvorfor. Netop derfor. Fordi jeg slås. Fordi jeg sejler. Nogle gange vinder jeg, en sjælden gang imellem taber jeg. Det sikreste, det ville jo nok være ikke at foretage sig noget som helst. Jeg kan huske, da jeg var en knægt som dig, han rundt i Trondhjems gader. Derhjemme, der var der alt for mange børn, så der kunne jeg ikke være. Men ude på gaden, der kunne man trække vejret. Der legede vi og sloges. Ja, det var nogle vilde gravater. Og dernede på havnen, der så jeg skibene. Store som uhyre. Og lugten, tjæren og saltvandet og det salte kød fra kabyssen og eksotiske krydderier og varer fra den anden side af oceanet. Og jeg så søfolkene træde i land. De var trætte, tynde. Deres tøj var mørnet af havet og bleget af solen, men de gik som konger. Selvfølgelig. De var fri. De kom alle sammen fra et hul som mig, ligesom Trondheim. Og jeg vidste, en dag der ville jeg gå som dem. Stolt som en konge. Fri. Og så løftede jeg blikket. Og derude i tågen, der så jeg klippefæstningen. Fængslet Munkholm. Derude der sad Peter Schumacher Griffenfeldt. Den ene dag rigets mægtigste mand, og den næste dag styrtet fra tinderne og bragt til Trondheim for at rådne op. Han sad derude i 18 år. Vi stod alle sammen på kajen, da han kom ind. Han var så bleg og så lille, og jeg svor, at sådan vil jeg ikke ende. Så vil jeg ikke dø. Forstår du, det hele kommer fra kongen. Alt udspringer fra kongen. Han kan give dig alt, men han kan også tage det hele fra dig. Livet er langt, men det er også kort. Hvert sekund kan det ske. Kuglen i hovedet, korn i brystet, dolken i ryggen. Det handler om at være beredt. I natten sker jeg Kattegat som slebet diamant. Den kan blive din, om du hos mig på skibet hyrer fandt. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Falleri, fallera. En kurs i livet må du tage for kongen og for dig. Du vælger selv, men Fladstrands lod, den går af søens vej. Falleri, fallera.
fallera. Falleri, fallera. Hvem har sagt, at livet er retfærdigt? Hvem har sagt disse ord? Og hvem har sagt, at vi lever i frihed? Er i det vindblæste nord? Ja, det var ikke mig. Var det dig? I hvert fald ikke mig. Knap din vest, stå vinden ud, hold hugger den dig nær. De svenske kæskaber kuders, det ligger klar bag næste skær. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Livet det er blot som kongens blod for den som tror. Når det er koldt til tider, så er folket magten tror. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Ja, I er magtens bror. Hvem har sagt, at livet er retfærdigt? Hvem har sagt disse ord? Og hvem har sagt, at vi lever i frihed? Er i det vindblæste nord? Ja, det var ikke mig. Var det dig? I hvert fald ikke mig. Aldrig frygten syger dig, så ryster din sekstant. Hold fat om kortet på din vej, og mørke vejen fandt. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Æren går til den, som møder fjenden på hans vej. Så rejs jer op i flæden, folk, for kongen og for mig. Falleri, fallera. Falleri, fallera. Nu regner jeg med dig. Hvem har sagt, at livet er retfærdigt? Hvem har sagt disse ord? Syng med! Og hvem har sagt, at vi lever i frihed? Er i det vindblæste nord? Ja, det var ikke mig. Det var det dig. I hvert fald ikke mig. Nå, skal vi så høre Fladstrand synge som en forenet stemme for Fladstrands fremtid og velstand? Hvem har sagt, at livet er retfærdigt? Hvem har sagt disse ord? Syng med! Og hvem har sagt, at vi lever i frihed? Her i det vindblæste nord? Ja, det var ikke mig. Måske var det dig. I hvert fald ikke mig. Hvem har sagt, at livet er retfærdigt? Hvem har sagt disse ord? Og hvem har sagt, at vi lever i frihed? Her i det vindblæste nord? Ja, det var ikke mig. Måske var det dig. I hvert fald ikke mig. Skål alle sammen! Og være så rig, at man kunne få rigtig vin til maden. Ja, og tænk, hvis man var så rig, at man kunne få rigtig mad til vinen. Ja, det er noget andet med et krus øl og en gammel humpel brød. Og en gammel humpel Jeg tror snart, at mine tænder falder ud. Hvorfor i alverden tror du dog det? Må jeg se? Det er når Ole Vægter har bildt hende ind, at han fik skørbu, dengang han levede af saltvand og beskøjter. Han er fuld af få par med Ole Vægter. Ja, og jeg kan nu heller ikke forstå, hvorfor Anders ser sådan op til ham. Ja, den drukkenbold. Ja, Kan I så se at komme hjem i seng? Which? Hvad skal jeg være? Hjem i seng!
En rose er en rose. Ja, er en rose. Ja, hun er Maren Christine. Og du, Anders, kan godt glemme alt om hende. Du holder nallerne væk fra Maren Christine. Jeg sværger, Ole Vægter. Min kærlighed er ren, og mine hensigter de smukkeste. Ja, og hvad skulle I så leve af? Hun skal forsørge sin far, den gamle Jens Fisker. Hun er jo kun tyner, vasker og gør rent ud på Bangsbo. Skulle hun nu også til at forsørge dig? Jeg skal være dig, når Tordenskjold ikke har brug for mig mere. Degn! Og siden hvornår har man kunne leve af at banke unger? En gang imellem kan man få en skilling af en gammel gås. En tynde landgilderug. Altså hvis man er heldig. Det er lønnen. Det er ikke det, du ved. Folk er fattige. De kan ikke betale mere. Bare jeg har Maren Christine, så betyder penge intet. Det er jo ikke det, du ved. Du er ligesom os. Ligesom mig og Tordenskjold. Men du længes væk. Du vil have eventyr. Kanonernes brag og fremmede sole. Du er ikke dø her i Fladstrand. Jeg elsker Maren Christine. Hun er den eneste for mig. Ja, og hun elsker dig. Ja, og I gifter jer. Får et lille hus med hokkeplanter og en lille kålhave. Og så får en lille skrigeunge, og du er glad. Ja, og så kommer der en skrigeunge mere. Du er stadig glad. Ja, men ikke helt så glad. Og så kommer skrigeunge 3 og skrigeunge 4. Ja. Og du er træt. Hun ser på dig med de øjne, du engang synes var så smukke. Dotteløjne, kaldte du det. Ja. Nu minder det dig mest af alt om øjnene på en ko. Hun forstår dig ikke. Jeg gav dig jo alt det bedste. Hvad vil du mere? Hun forstår dig ikke. Og hvad vil du mere? Dig. Nej. Du vil ikke have hendes trætte krop og hendes skrigeunger. Du vil ud. Du vil se pagoder, aberelefanter, delfiner, der leger i vandet. Evig ungdom. Du vil skue over havet og se hvalerne og deres skejser af udåndingsluft. Du vil smage fremmed frugt, sød og syrlig, som en jomfrus første. Maren Christine, hun falmer. Det gør de unge piger i Tranke bare ikke. Der tager du dig bare en ny. Men hvad så, når jeg bliver gammel? Hvem er der så? Skal jeg dø ensom? Vi skal alle dø ensom. Forsvind dig. Maren Christine er ikke til dig. Maren, Anders! hvor er det dejligt at være hos dig. Bare det kunne være sådan. For altid.
Hvad? Er I der endnu? Kan I så se at komme hjem i seng? Ja, hver for sig. I hver sin seng. Han er ikke noget for dig. Forholdene hinanden alligevel. Ja. Kvinder. Hvad skal der med den? En kvinde er en kvinde. Men en god brændevin. Det er en god brændevin. Den er brændevin. Den kan du stole på. Den er der, når du har brug for den. Tom! Tom som min pung! Kold som en brøndgravers! Klokken er slagen 10. Alt er roligt. Herre, Ladsfra. Klokken er slagen 10. De græder. Undskyld. Nej, sig ikke det. Det er så bedårende. Siger de? De til mig? Ja, selvfølgelig noget i frygten. Smuk som et morgengry, smukkest af alle frøkner i denne fiskerby. Vi burde lette anker, men de er alt for ung til Snart som en ægte mand, som den held jeg elskede i min drøm. Og nu står han lige der, men snart skal han væk. og det slutter her. Drømte om at finde ham fra min drøm. Men jeg siger dig, det er så simpelt. Jeg bliver aldrig gift, for i min Drøm er jeg altid fri. jeg lystrer kun mig Kun dig selv. selv, din evige trang til frihed. Lav der ikke plads til kærlighed. Lad den enkelte Bare dag, den vi have. denne ene dag, kunne mødes i et kys. Det er så svært. Ja, det er så svært. Jeg tror, jeg skal dø. Hvorfor tror du, jeg vandrer hvileløs rundt i natten? Men jeg dør, hvis jeg ikke får ham. Hvem? Mig? Nej, ikke dem. Nej, dem kan man da ikke få. Og det tror de ikke, man kan. Men jeg dør, hvis jeg ikke får Anders. Men Ole Væk, der siger, at Anders han skal bare rejse væk, og jeg skal blive her, men Bondedrengen Anders Anders, elsker, eller ja, Anders? han elsker mig, men jeg... Ja, men hvis det er Anders, det drejer sig om, så tror jeg nok, vi kan få det ordnet. Er det sandt? Ja, det Tak. lover jeg. Tusind tak. Tak. Hvorfor har alle så travlt her i Fladstrand? Det er Anne Christine. Maren Christine har krudt i røven. Ja, ham der, han er også travlt. Han ser ikke ud til at have rent mel i posen. Nej, men måske er svensken på vej. Du har ret.
Han ligner guddøde med en ondsindet svensker. Herre Tordenskjöld. Må jeg vide, der kongeskål. Ja, min sanden, det kan ikke gøres for tit. Skål, min ven. Skål. For kongen! Og kongen. Eller måske skulle vi også skåle for... Jeg foreslår, vi også skåler for bondedrengen Anders og hans mand Christine. Jeg er sikker på, at vi... Nej, Tordenskjold! Vent! Vinen er forgiftet! I sidste øjeblik! Det var heldigt! Svensk spion! Nej. Svensker! Jamen dog. Ja, den bjørn synes jeg ikke, vi har set før. Knægt! Løb hen til kommandanten og bed ham om at komme. Der er noget lusk her. Hvad vil du mig? Mig kan I ikke true. Jeg siger ikke. Nej, men vi er sandelig heller ikke ude på at true dig. Vi vil bare gerne have en lille kammeratlig samtale. Jeg siger ikke. Mm-hmm. Du snakker til selveste herr Tordenskjold. Du har bare at gøre, hvad han siger. Din kældtring. Hvad foregår der her? Vi fangede ham ved kronen. Han er svensker. Han prøvede at forgifte Tordenskjold. En spion. I min by. Du vil fortryde, at du nogensinde har sat din fod i Fladstrand. Her hader vi svensker. Vi spiser det til frystet. Rolig. Lad nu bare mig forhøre fangen. Nå, gamle jæs. Hvem arbejder du egentlig for? Hvorfor vil du mig til livs? Jeg siger ikke. Nej, det gør du selvfølgelig ikke, jeg forstår. En god soldat slader ikke, men du kan jo godt forstå, at jeg kan jo ikke leve uden at vide, hvem det er, der gerne vil slå mig ihjel. Jeg kan ikke sige noget. Mhm. Han taler ikke. Lad mig få ham alene i 2 minutter, så skal jeg nok få hans tunge på glid. Jamen dog, her kommandant, så ivrig. Jeg er meget beæret over, at et drabsforsøg mod min person kan sætte dem sådan i affekt. Jeg siger ikke. Bare et øjeblik. Jeg lover, herr kommandant. Jeg siger ikke. Jamen det, Anders, jeg tror, det er på tide, at du og jeg, vi trækker os tilbage til kronen og efterlader de 2 herrer her alene. Nej, herr Tordenskjold. Han slår mig ihjel. Færende bedst. Jeg skal nok fortælle alt om grunden til dem. Officerer, jeg er klar til at tage forsyninger ombord. Vi afsejler straks. Før fangen bort. Og kommandant Heinz. De her med arresteret for landsforræderi for at forsøge at snigmyrde mig. Aflever våbnet. Aflever våbnet. Aldrig! Væk! Ja, mere! Kom væk! Er min? Jeg skal nok få ham afvæbnet. Jeg har stadig mulighed for at overleve det her tid. Bare tale med dig, kommandant Heinz. Før eks-kommandant Heinz til fangehullet. Og kan man så få sig en øl? Nej!
Tordenskjolds bror, Kasper Vestergaard, det maleri stadig, at svenske lørdag, det kommer, så Karl Schøbland,